Uligheder i samfundet kan være et symbol på magtdistance. Men hvad kan ellers være et symbol på magtdistance? Det dykker vi ned i nu. Hej og velkommen til Service Showet. Nu skal vi i gang med Gert Hofstedes 6 kulturdimensioner. Det her afsnit, som er det andet afsnit i vores føljeton på 7, skal vi tale om magtdistancen. God lang intro, men det er rigtigt. Vi skal snakke om magtdistance. Hvis man deler ordet op, så har vi det her med distance og magt. Det kan de fleste i virkeligheden godt forholde sig til. Ja. Men hvad er ligesom karakteristikkerne for, hvordan man ser magtdistance i en kultur? Jamen noget af det, hvor du kan se magtdistancer, det er, hvordan du anskuer uligheder og magtforskel i samfundet. Nemlig, er man jævnbyrdige, ser man hinanden ligesom i en kontekst til, at alle har fri mulighed og ret til at deltage i en debat, for eksempel. Ja. Og det kan være ned i et eksempel, hvor man for eksempel siger, jamen, hvordan er et uddannelsessystem ligesom lagt an? Er det kun underviserne eller læreren, der må tage initiativ og ligesom køre showet? Mm. Eller er der en anden balance imellem, hvordan man egentlig må interagere? Ja, fordi noget af det, man også kigger på i magtdistancen, det er det her med autoriteter. Og det vil sige, ja, hvordan anskuer man autoriteter? Hvis vi så tager det her eksempel med undervisningen. Ja. Er læreren så en autoritet, som man har i den her, hvor man ser den her ulighed imellem autoriteten, som er underviseren, og så den ikke den underkastede, men den ikke autoritære, som er den studerende eller eleven, er der en meget stor forskel mellem de to? Jamen så er der en stor magtdistance. Er der en meget lille forskel mellem de to? Og har man en meget formel tilgang til hinanden eller uformel tilgang til hinanden, så vil der være en lav magtdistance. Og det har også noget at gøre med det her ord, der hedder hierarki. Altså, hvordan er man hierarkisk opbygget i en kultur? Og der kan man sige, jamen er det en flad hierarkisk opbygning, så er der højst sandsynligt en meget lille magtdistance. Ja. Fordi at gangen at gå fra en position til en anden, den er rimelig lige til. Hvorimod er der et meget stejl hierarki, jamen så er det svært at få lov til at byde ind, og derfor så er der en høj magtdistance. Ja. Og igen her, der taler vi autoriteter, fordi vi taler, det er jo så de overordnede i en organisation eller en virksomhed, over for de medarbejdere og underordnede, der er i en organisation. Og man kan sige, taler man overordnet og underordnet, det vil jo faktisk i sig selv være tegn på, at der er en relativt høj magtdistance. Ja. Hvor hvis man taler medarbejdere og kolleger om de samme, så vil det være tegn på, at der er en lav magtdistance. Og nu bruger vi godt nok nogle begreber, der er meget orienteret mod virksomhed, men det her er stadig på et nationalt kulturbegreb. Ja. Men hvis vi tager for eksempel Danmark og Tyskland over for hinanden, og det er de kerneeksempler, som vi godt kunne tænke os at bruge hver gang, og så prøver vi ligesom at drage en ind, hvis der er nogen, der stikker helt ud. Men altså i Danmark, der ved de fleste jo efterhånden, at vi har et relativt flat hierarki, vi har en lille magtdistance. Ja. Alle de må komme og stille spørgsmål til stort set alle om alting. Ja, og det er lidt sjovt, fordi Danmark har faktisk i det her Hofstedes univers, er Danmark faktisk det land i verden, som er tredje lavest magtdistance. Ja. Så det vil sige, at vi har en meget uformel tilgang til hinanden og til autoriteter. Og det kender I alle sammen, når I sidder derude. Det er derfor, I ikke gør, som underviserne siger, eller politibetjenten, eller stempler ind, når man kører med tog. Det er pisse ligeglad med, og der er ikke nogen, der skal bestemme over os. Nej. Og der vil man sige, at tyskerne de er lige en my mere autoritetstroende også, men de er ikke markant. Nej, altså, for det, der er sjovt, det er, at danskere synes jo, at tyskere er ekstremt autoritetstro. Ja. Men det viser sig, at tyskerne faktisk ikke er så, hvis du kigger på et verdensbillede, der er tyskerne faktisk ikke så autoritetstro, og ikke så, der er ikke så stor magtdistance i Tyskland. Det er bare, fordi den er så lav i Danmark. Ja, hvis vi rejser lidt længere østpå, og man tager over til nogle af de asiatiske lande, Malaysia er dem, der bonger helt ud, og de simpelthen, altså de har et hierarki, der sparker røv, ikke? Og der er magtdistancen på 100. Det vil sige, de tør nærmest ikke noget som helst. Nej. Altså, hvis ikke du er i den position, og det er både i socialt lag, i samfundsklasse, uddannelsesinstitutioner, hvordan man opdrager sine børn osv., altså der er en, der har talret, og det er den, der er overordnet. Og så er der altid en stor fisk. Og man tager ikke nogen beslutning, uden at der er nogen, der har været inde over. Det gælder både i familien, og det gælder i alle mulige andre sammenhæng. Det er ikke, der bliver beslutninger taget på vegne af andre. Ja. Så på den måde, så kan man sige, jamen der er noget med det her med, hvordan magtdistancen den påvirker hele samfundets struktur, fordi det gennemsyrer selvfølgelig virksomheder, fordi at det er dybt indlejret i den befolkning, som er i et land. Ja. Noget af det, der faktisk er sjovt, som jeg lige vil indskyde her til sidst, inden vi slutter, det er, at det er lidt pudsigt, nu taler vi Tyskland, men det land i verden, som har den laveste magtdistance, det er Østrig. Ja. Så det er faktisk lidt sjovt, at de to lande, som egentlig vurderer, er meget tætte, taler faktisk samme sprog. De er relativt langt fra hinanden i
det her punkt, der hedder magtdistancen. Ja, og det er jo et kæmpestort, mærkeligt mysterie, fordi ja. Arnold Schwarzenegger er jo østlærer, og han virker jo kæmpe autoritetstro, så på den måde er det slet ikke til at forstå. Ja, det er altså, lige præcis det. På den udgangsnote, så kan man jo lige tænke lidt over det. Ja. Og tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej. Jamen rigtigt. Vi skal have diskuteret lidt det her magtdistancebegreb. Det er i virkeligheden et begreb, som... Skal vi ikke tage den helt forfra? Jo. Jeg fik klummer af det. Jeg skal lige...